Det er kun på år siden de første Ferguson-traktorer holdt deres indtog her i landet. I dag kører de overalt, kendt og højt værdsat af alle danske landmænd, som et værdifuldt aktiv i kampen for billigere produktion. Hvad er det der har bevirket denne succes for netop denne traktor? Forklaringen ligger dels i det særlige Ferguson-system, og dels i, at Ferguson-traktoren har vist sig at være netop den type, der passer bedst til de gårdstørrelser, vi har flest af herhjemme. I dag glider en stadig strøm af disse traktorer her til landet fra England, således at over halvdelen af Danmarks traktorbestand nu er Ferguson. Her hos Nordisk Traktorkompagni, et datterselskab af Nordisk Diesel, får traktorerne en kritisk gennemgang og klargøring, inden de med bane, skib eller bil fordeles til Nordisk Traktorkompagnis over 150 forhandlere og underforhandlere landet over. Forhandlere, der med deres værksteder, servicevogne og reservedelslager står til rådighed for alle Ferguson-ejere. Hver dag forlader op mod 500 Ferguson-traktorer samlebåndet på de store standardfabrikker i Coventry, en af de byer, Hitler truede med at radere ud af landkortet. Herfra eksporteres ikke alene til Europa, men også til Afrika, Asien og Australien. Da disse store fabrikker skulle gå over til fredsproduktion, måtte hele den store maskinpark udskiftes. Det lykkedes at få de mest moderne og arbejdsbesparende maskiner hjem fra Amerika og installeret i traktorfabrikken, der spænder over et areal på ca. 150.000 kvadratmeter. I 3 af de store haller fremstilles der nu traktorer. De 2 af hallerne benyttes til fabrikation af de tusinder af enkeltdele, hvoraf en traktor består. I den 3. hal samles alle disse forskellige dele til en af de Ferguson, der vinder mere og mere indpas verden over hos fremseende landmænd, der ønsker at producere mere med lavere omkostninger. I alle 3 maskinhaller er der et kæmpemæssigt system af transportbånd og svævebaner over 18 km. Det er et netværk, som for den læge tilskuer er umuligt at finde ud af. Men det gør sin gavn, for det fører de færdige dele rundt i hallerne til de pladser, hvor de skal bruges. Monteringen på selve hovedsamlebåndet tager kun 2 timer, før den færdige traktor ruller bort for egen kraft til en af prøvestationerne. Herefter prøves motor og det hydrauliske system. Navnlig prøvningen af det hydrauliske system er interessant. Det foregår ved at placere vægt på traktorens trækarme. Falder de blot så meget som et par centimeter i løbet af 5 minutter, godkendes traktoren ikke. Grundprincippet i den verdensomspændende Ferguson-service er korrekt aflevering af traktor og redskaber, 3 gange gratis service og senere regelmæssige besøg. En Ferguson-traktors aflevering til den nye ejer danner indledning til det samarbejde mellem ejer og forhandler, som er et kendetegn på den rigtige Ferguson-service. Den nye ejer instrueres i traktorens daglige pasning, og det anbefales ham nøje at følge de i instruktionsbogen anførte regler. Efter gennemgang af traktoren kommer turen til redskaberne. Men selvom far lige har fået traktoren, og det er så nyt og så spændende, så lad være med at tage årene op og køre. Det er alt for farligt.
Pløjning er grundlaget for en god jordbehandling. Det gælder derfor om at lære plovens indstillinger rigtigt at kende, for at kunne udføre et fint stykke pløjearbejde. Montøren gennemgår sammen med den nye ejer de forskellige redskaber og deres virkemåde. Han gennemgår videre den rigtige forspænding, først venstre trækarm, derefter over fra den modsatte side højre trækarm, og til sidst oppe fra førersædet topstangen. Fergusons 9-tans stubkultivator er det ideelle redskab til stubjordsbehandling. Til beredning af såbed og til stubjordsbehandling på lettere jorder har vi den 2- eller 3-ledede fjedertandsharve. Den langtandede ukrudtsharve anvendes til mekanisk ukrudtsbekæmpelse, og den 3-furede hyppeplov i kartoflerne. Ferguson slåmaskinen har automatisk udløsning af knivbjælken ved påkørsel af forhindringer. Og til de mange små transportarbejder på en gård mellem år og dag er transportkassen nærmest uundværlig. Den 2-hjulede vogn er den helt rigtige til Ferguson-traktoren. Den lægger en del af både vognens og læssets vægt over på traktoren. Ferguson-tallerkenharve fås både ophængt og bukseret, og tallerkenernes arbejdsvinkel stilles oppe fra førersædet. 6, 9, 12 eller 18 tommers pælebordet, der kan arbejde i op til 90 cm dybde, trækkes fra traktorens kraftoverføring. Og glem ikke, at kraftoverføringsakslen skal være forsynet med afskærmning. Ferguson-fræseren, der kan leveres lige bagmonteret eller sideforskudt med 40 eller 50 tommers arbejdsbredde, trækkes ligeledes fra traktorens kraftoverføring og er ideelt til fræsning i haver, gartnerier, frugtplantager og ikke mindst på tilgroede arealer. Ferguson-spillet er med sin maksimale trækevne på ca. 3000 kg anvendelig til rydning af træer og stød. Og på tromlen er der plads til 30 meter wire. Ferguson muldsluffe er bygget til planering og flytning af jord, og dens arbejdsydelse er omkring 10 kubikmeter i timen over kortere afstande. Det tidligere så træls arbejde med læsning og spredning af gødning bliver med Ferguson, læsseren og sprederen til en leg, og så kan det foretages uden at føreren behøver at forlade førersædet.